Freya? Ja, jeg er sammen med hende. Rolig, hendes telefon er gået ud. Vi kommer snart hjem, mor. Alice, velkommen til. Hej, er Freja på arbejde i dag? Hvor fuck er du henne, Freja? Hvad sker der? Svar mig lige. Freja, kan du høre mig nu? Altså, det er Ulf, du er sammen med. Hallo, Freja. Hej, du taler med Alice. Jeg kan ikke finde min søster. Altså, kan du ikke høre mig? Hvorfor kan du ikke høre mig? Det gider jeg altså ikke. Jeg kan altså ikke lide at være... Stop nu. Hun står og tårer den der, og så løsner hun lidt op. Hvordan gør du det der? Usynlighedens kraft. Fornemt. Ej, fuck. Klokken er mange. Hvad er det, du skal? Bare ud. Jeg vil altså også med til fest. Det kommer, Freja. Du er stadig så ung. Nej, du mangler måske bare lidt selvtillid. Spring lidt ud i det. Film og kig på mig, og så se, hvad jeg gør. Okay. Det er en invitation fra fotografen fra bureauet. Men har du fest i aften? Jeg havde ikke lovet mig at passe på dig i aften. Mener du det der? Og lad nu være med at være kedelig, Freja. Vi skal fejre det her. Lover du, at det bliver sjovt? Ja, det lover jeg dig. Se, kom ind før. Nej, kom. Det er her. Hej med dig. Hvad ser du gør? Jeg tager lige også. Jamen, hvad har du så taget med her? Jamen, det er min lille søster. Din lille søster? Du minder mig sgu lidt om en karakter, jeg læste om i Vladimir Nabokov. Hvis du kender ham. Nej, men tak. Men hvor gammel er du så? Jeg er... Hun er 18. Jamen, Pia, sæt jer ned, og så laver jeg lige et par drinks til jer. Jeg kan altså ikke lide at være... Kan vi tage hjem? Ej, Freja. Lige kunne. Så er der incoming drinks til pigerne her. En til dig. Tak. En til dig. Værsgo. Så er du her? Jeg er i studiet. Ja, det handler, hvis det bliver lidt for sent. Men en lille hemmelighed. Jeg kan godt lide at finde det mest snuskede hotel i byen og sove dernede. Det synes jeg, der er et eller andet skide autentisk ved, hvis du forstår. Ja. Jeg tænker, hvis lige I får færdiggjort jeres drinks, så gør jeg lige klar til et photoshoot. Rik? Nu tager du en stor tår den der, og så løsner du lidt op. Sådan.
Snusket hotel. Snusket hotel i byen. Hvad er du så generet over? Det var okay. Jeg tror godt, du ved, at du er gudesmuk. Undskyld, Freja. Undskyld, jeg ikke passe på dig. Jeg er så ked af det. Hallo? Er der nogen? Langt væk. Jeg er glad for, at jeg er her nu. Skete der noget med dig? Nej, der skete ikke noget. Jeg elsker dig, Freja. Freja, skru ned! Jeg bliver nødt til at smutte nu. Vi ses. Hvem talte du med? En ven? En kæreste? Det var bare en ven. Må jeg godt låne din røde næbse fra sådan? Selvfølgelig. Jeg gerne, at hun skriver.